mit fag. Jeg er stolt af at være frontløber på den grønne omstilling. Jeg er stolt af at være med til at bygge fremtidens Danmark. I Danmark kommer vi i 2030 til at mangle op mod 100.000 faglærte. De faglærte, der er afgørende for, at vi kommer i mål med regeringens ambitiøse klimalov. Sidste år besluttede regeringen at investere 900 millioner kroner til erhvervsuddannelserne. Et tiltrængt løft til slidte skoler, manglende og slidt værktøj, forældet undervisningsmateriale og for faglærere med kompetenceefterslæb. Men de 900 millioner løser ikke rekrutteringsvanskelighederne i sig selv. Staten tjener 134.000 på at uddanne en faglært. Til sammenligning bruger vi million efter million på at uddanne den ene efter den anden til kontinent arbejdsløs. Men rekrutteringsudfordringerne taget i mente, foreslår vi derfor i Blæk og Rør Ungdom, sammen med resten af lærlingeoprøret, at indføre et lærlingefradrag for dem, der går på erhvervsuddannelse, hvor der er mangel på arbejdskraft. Vi skal også have et opgør med diskriminationen af lærlinger og elever på erhvervsuddannelser. Det er uretfærdigt, at lærlinger og elever ikke kan bo billigt i storbyerne, bruge studiekort og få studierabat, ligesom de, der går den boglige vej, kan. Det er også afgørende, at vi får et opgør med den grove tone. For nogle måneder siden blev jeg rystet, da jeg læste om sagen med den kvindelige 17-årige tømmerlærling. Som helt ny på hendes arbejdsplads blev hun tiltalt med ukvendsomme ord som kælling og sæk. Det skulle mine kollegaer fandme lige prøve på at gøre ved mig. Men når du er den eneste kvinde på arbejdspladsen, kan jeg godt forstå, at det ikke altid er lige nemt at sige fra. Tro mig, det er muligt at gøre noget ved tonen, også uden at dræbe den ligefremme og umiddelbare skurvågshumor. Den sætter jeg selv enormt stor pris på, men virksomhederne har et ansvar for at sætte en stopper for den grove tone. Det er på tide, at virksomhederne tager deres ansvar seriøst. Det er deres forbandede pligt at sikre et ordentligt arbejdsmiljø, hvor der er plads til alle i skurvognen. Som I kan høre, at lærlingeoprøret slet ikke er overstået nu. Lærlingeoprøret handler ikke bare om flere penge til erhvervsuddannelserne. Det handler også om en kulturændring i samfundet. Det er et krav om langt mere respekt for os, der tager en erhvervsuddannelse. Os, der er vitale for, at samfundet kan dreje rundt. Det er afgørende for, at flere vælger en erhvervsuddannelse som deres plan A. Tak fordi I gav mig ordet. Tak fordi I gad lytte. Fortsæt god kampdag. Ja, det er sgu ingen sag at få sådan en præsentation. Hvor er det dejligt at komme hjem igen. Når man har været bygget op som tillidsmand i 3F hele sit liv, så har man lært, at det er bedre at sige tingene lidt mere præcist, end de andre de gør. Det er fandme dejligt at være tilbage her i Gryden i dag. Ikke mindst på 1. maj. Hvor er det godt at se jer, kammerater. Her i optakten til 1. maj, der spurgte en journalist mig, om jeg da ikke havde tænkt mig at sige noget godt om det SVM-regeringen har gjort indtil nu. Og mit svar, jo da, der er der flere ting, der er godt, de har gjort. Men især er det hamrende stærkt, at den her regering havde mod til at anlægge søgsmål mod EU's mindstelønsdirektiv og indblanding i vores danske model. Og ved I hvad, kammerater? Det var heller ikke kommet uden jeres fantastiske aktiviteter, demonstrationer og aktivisme hele vejen rundt i landet
på tværs af generationer og på tværs af faggrupper. Tusind tak for den indsats, kammerater. Det må I godt give jer selv en hånd for. Ja, det var selvfølgelig ærgerligt, regeringen så havde glemt respekten for den danske model, da de stjal en fridag af vores overenskomst. Nå, nu har krig, prisstigning og inflation jo i den grad gjort ondt på arbejderne de seneste år. Og derfor har der også været en bunden opgave for os i fagbevægelsen at levere nogle lønstigninger, vi kunne mærke. For et år siden kunne vi varme os med nogle flotte overenskomstresultater ved OK 23, og i år kan vi varme os ved nogle tilsvarende flotte resultater ved OK 24. Min pointe er, den danske model på arbejdsmarkedet fungerer, og fagbevægelsen lever. Se på jer selv. Vi levede også som bevægelse i 3F, da vi for 7 år siden samlede 250.000 underskrifter til kampen for en fair pensionsalder. Fordi Lars Løkke og kompaner ville hæve pensionsalderen hurtigere, end det allerede var aftalt i velfærdsforliget. Kan I huske det? Det var bare få år efter, at de samme blå sammenrend havde ødelagt vores efterlønsordning. De blå havde ødelagt efterlønsordningen, selvom den var en af forudsætningerne i velfærdsforliget. Og dermed en forudsætning for en højere pensionsalder, når vi i gennemsnit lever længere. Derfor har jeg også en besked fra Arnes gode kammerater i 3F. En besked til både arbejdsgivere, politikere og Excel-ark-økonomer. Vi vil ikke arbejde mere, end vi allerede gør. Det er også skoler, i børnehaverne, på plejehjem, på kontorerne og under hæve-sænkebordene. Vi sørger for, at busserne kører fra tidlig morgen til sen aften, og tidligt om morgenen sørger vi for, at lagerne de bliver tømt, fordi varerne de skal leveres inden åbningstiderne, og vi bliver til lagerne at fylde op igen til sent ud på natten. Vi er dem, hvis arbejdstider ændres og fyresedler kommer med absolut korteste varsel. Dem, der har de mindst beskyttede arbejdsmiljøer, og dem, som statistikkerne fortæller os, har de korteste levealdre. Derfor forventer vi også, at når vi går videre fra den her 1. maj, så må arbejderpartierne og fagforeningerne stå skulder ved skulder i forsvaret for en udvidelse af retten til tidlig pension. Det betyder, at retten til tidlig pension skal udvides med 1 år i 2026, hvor pensionsalderen igen sættes op. Det betyder, at retten til tidlig pension skal udvides igen på den længere bane, når velfærdsforliget igen måtte sætte pensionsalderen op. Vi skal have boldet retten til tidlig pension fast, så vi ikke svigter de unge og fremtidens arbejdere. Og hvis vi bolder Arne-pensionen fast til den pensionsalder, vi har dags dato, så kan pensionsalderen altså godt stige for overlægen, forsikringsaktuaren, revisoren, tandlægen, statsadvokaten, bankdirektøren og andre dygtige ministre og andre højt lønnede, langt uddannede. De behøver nemlig ikke i samme grad være bekymret for en stigning i pensionsalderen. Ikke kun arbejder de, i hvert fald sammenlignet med en 3F'er, i nogle ret beskyttede og nænsomme arbejdsmiljøer. De har også fornuftigt nok og respekt for det. Mens vi andre gik på arbejde, har de taget en længere uddannelse. Vi gik på arbejde og betalte skat, blandt andet til deres SU og gratis uddannelse. Og de kan så bruge deres formue til at lade sig selv pensionere, når de har lyst. Og det gør flere af dem også, venner. Det viser sig allerede nu, at flere og flere af dem, jeg omtaler her, de selv pensionerer sig før tid. Hallo? Deres arbejdskraft er der åbenbart ingen arbejdsgiver, der mangler. Det hører vi i hvert fald ikke om. Vi mangler en offentlig debat, hvor man kan høre, at der også bliver lidt mere pres og lidt mere tvang på de danskere, der selv stempler ud af arbejdsmarkedet. Det er kun os, venner, os med de korteste uddannelser og de længste arbejdsliv, der skal mødes med tvang og Excel-ark. Jeg vil samtidig minde politikerne om, at arbejdstiden allerede i dag
giver store problemer for mange ufaglærte og faglærte arbejdere, når der bliver skåret i åbningstiderne i vores daginstitutioner. Jeg læste for nylig om en institution, der nu skal til at lukke helt kl. 14.35 om fredagen. Ja, jeg ved sågar også her i Esbjerg, der er åbningstiderne også blevet godt rundbarberet. Og hvad skal jeg fortælle til vores medlemmer? Hvad skal jeg fortælle 3F'eren, der gerne vil passe sit fuldtidsarbejde med overtimer, men bliver nødt til at stemple ud kl. 14 for at hente sit barn? Kære venner, vores børn, de bliver altså ikke hentet af au pairs. Samtidig med, at vi åbenbart skal piskes til at arbejde længere, så er det ret fraværende i debatten om sundhedsvæsenet og arbejdsmiljøet, at vi har en voldsom social ulighed i vores levetid. En voldsom social ulighed med hensyn til, hvor mange seniorår vi får i den sidste ende, som man kan se frem til med et ordentligt helbred, og hvor vi kan være sammen med børnebørnene. Den her økonomiske ulighed, den er voksende i vores samfund. Ja, du havde faktisk tjent flere penge på at købe en lejlighed i Indre København eller et hus i Hjerting, end ved at gå på arbejde. Du har tjent flere penge på at investere i aktier, end på at levere en ærlig dags indsats. Derfor er det også helt meningsløst, når regeringen giver topskattelettelser og sænker generationsskifteskatten. Er du født med forældre, der har skabt værdi, så skal du selvfølgelig betale mindre i skat. Det kan enhver der forstå, ikke? Hvad? Nej, I har selvfølgelig ret. Det hænger overhovedet ikke sammen, det her. Nu hører vi så også, at der er et regeringsparti, der også vil sænke aktieavancebeskatningen. En skattelettelse. Prøv at høre her, venner. Det er en skattelettelse, der vil forgylde de aller rigeste i vores samfund. Selv hvis det kun er 2%, man sænker aktieavancebeskatningen med, så vil den rigeste 1% af danskerne i gennemsnit få 19.000 kroner om året i skattelettelse. Og kan I gætte, hvor meget de fattigste 90% de så får ud af det her? Et sted mellem 0 og 50 kroner om året. Hvor er det der rørende? Hør her, venner. Jeg tror, det er på tide, vi fortæller klart og tydeligt. Vi har ikke brug for flere skattelettelser. Vi har brug for et skattelettelsesstop. Kære venner, Danmark har råd til at udvikle vores velfærd, så den følger med tiden. Vi har råd til den grønne omstilling, og vi har råd til samtidig at styrke vores forsvar og beredskab mod Putin og andre fjendtlige kræfter. Det kræver bare, at vi holder sammen, og vi skulder ved skulder bekæmper urimelig ulighed. At vi står vagt om vores danske værdier, om fællesskab og sammenhold, at de bredeste skuldre bærer de største byrder. Og også derfor vil jeg gerne gentage mit budskab fra 3F's medlemmer, så der ikke er tvivl. Vi arbejder allerede rigeligt, både i arbejdstimer, overtimer, dage og andel år af vores levealder. Vi vil ikke arbejde mere. Og her på falderebet, kammerater, så kan det godt være, at I sidder og tænker, ja, det nytter jo ikke noget, vi bliver ved med at sige det her. Jo, gud fanden gør det så. Jeg sagde det samme nede i Haderslev, og så kørte jeg til Esbjerg. Og i mellemtiden så har Mette Frederiksen været på TV2 og sagt, det er ikke rigtigt. I skal ikke arbejde mere. I har en god arbejdsmoral i Danmark. Kære venner, pas på hinanden. Tak for ordet, og rigtig god 1. maj. Ja, og tak til Henning, og han skal også have et ekstra vis. For der er faktisk en god point i noget af det, han siger. I skal jo holde op med at arbejde, fordi de arbejdsfrie indtægter, der ikke bliver beskattet. Det er det, der er pointen i det, så det er der, man skal tjene sine penge.